Så er vi ankommet til Bratislava. Vi er kommet ind for i ankomsthallen. Bussen er der udenfor. Vi har lige købt en sodavand. Vi er helt klamme mund, fordi vi drak ikke godt. Hvis man kigger rundt omkring, altså det føles som at være inde i en lufthavn. Det er helt vildt. Der er 3 etager. Jeg ved ikke engang, hvor vi skal komme ud henne. Jeg ved ikke, om vi bare skal mod vores hostel, og så håber på, at vi kan tjekke ind nu. Kunne godt være en mulighed. Vi har lige været inde og lægge vores bagage inde på vores hostel. Vi kan først tjekke ind klokken 3. Og lige nu der er klokken 10:49. Vi har lige fået skiftet lidt tøj. Nu vi er helt smadret, vi har ikke rigtig sovet så meget. Vi har festet hele natten, som I så i sidste vlog. Hygge på Giden der i Prag, så vi er helt bumpet. Nu tænker vi finder et lille sted, måske med noget aircon. Lige undersøger, hvad er der af muligheder at lave her i Bratislava. Bratislava i, hvad er det, Slovakiet? Frederik, så lige til det kan cykle der. Det er den, vi skal køre på senere. De seneste 24 timer, der er vi gået 40.000 skridt. Heroppe, uden søvn. Ja. I 27 grader fuld sol, ikke så meget at drikke. Ikke så meget at spise. Eller jo, at drikke, men det er alkohol, og det ved vi alle sammen godt. Det er satme klamt. Så er der kraftedeme med Mageduden. Hvor har du bestilt? En lille 6-piece nuggets. Jeg mener det. Hvis jeg havde kværnet sådan en fed burger lige nu, så er jeg brækket mig ud over det hele, kan jeg godt sige. Jeg smager altså lige ind i din pommes. Smager det godt? De er så ikke mere tørre. Okay. Der er ikke noget salt på. Jo, der er salt med. Nej, det kan jeg love for. Det er fandme tørre. Nu har jeg ikke fået min mad. Ikke de der lydeffekter nu. Jo. Er det dansk kvalitet? Det er bedre. Det er okay den bedste, jeg har fået længe. Vi har lige siddet på McDonald's i 4 timer. Ja, 4,5 timer. Så nu er vi på vej ind til vores hostel, så vi kan få tjekket ind. Der er 32 grader. Pisse varmt. Vi har fået vores hostel. Det ser helt fint ud. Vi er lige lidt stille lige nu, fordi der er en, der ligger og sover. Gustav skal sove dernede. Vi skal nu med et tram. Vi skal med et tram, som Frederik har sagt. Og så skal vi altså simpelthen noget rigtig finurligt. Vi skal ind og se fodbold. Det største hold i Slovakiet. Og så skal vi spille mod dem der inde på pladsen. Jeg mener, at hvis de vinder kampen i dag, så bliver de slovakiske mestre. Og vi vil se, at der stadion, det ser rimelig fedt ud. Og det må være fedt at komme ind og se. Ten transparent tu na pódiu ukážeme, možno aj nájdeme nejakú drobnú cenu, ktorú nás transparent odmení a bude naozaj pekný. En helt vanvittig kamp. Der står 3-2 til udholdet. No pyro, no party. Og som vi kunne se tidligere, var der noget pyro. Det var da de var bagud 2-0. Frederik kan også smule pyro med, den er klistret på maven. Vi har bare ikke fundet det frem endnu. Nej, jeg håber hjemmeholdet kommer tilbage, bare fordi jeg tager en kæmpe fest.
lige kommet ud på stadionet. Hvad siger vi, Gustav? Det var det sygeste oplevelse nogensinde. Det er fucking syge pladser. Der er fucking pyro over det hele. Der er fucking hele smiriet. Og til sidst bagud hele kampen. Kommer foran, bang bang. Baneinvasion, hele stadionet løber bare over hegnet. Altså, alle pladser var ledige. Og trampe hinanden ihjel. Men vi alle sammen, vi står selvfølgelig midt ude på banen til sidst. Det var vanvittigt. Det var fuldstændig sindssygt. Jeg har ikke prøvet noget lignende. Fuldstændig syge scener, vi har været vidne til her i Slovakiet. Det må jeg skulle sige. Det var det for i dag. For Bratislava. Det var fuldstændig vanvittig dag, det her. Det har været en vanvittig fed dag. Vi troede ikke, at vi tænkte, at Prag det var sindssygt. Det kan ikke blive vildere. Det bliver nok lidt skuffende i Bratislava, men det var det ikke. Det var det i hvert fald ikke. Vi hygger os helt vildt. Vi havde ikke nogen forventninger til Bratislava, men det var fucking sindssygt. Det var virkelig, virkelig fedt. Virkelig godt, vi valgte den fodboldkamp. Så går vi sgu her i det slovakiske. Vi har lige købt lidt forskelligt. Frederik har købt en lille iced tea fra Aleret. Jeg har købt lidt hyggeged også. Hvad har vi? Vi har et eller andet shot, vi lige skulle prøve at smage. Som I kan se her. Rigtig lækkert, der regner. Ja. Prøv at se Frederiks outfit. Han er på vej på stranden. Så det er jo meget nice. Men nu skal vi sgu bare tilbage, inden det begynder at fuldstændig styrtregne. Som I kunne se, så var det lille. Vi har de her ingefær mango lime shot. 100% presset juice. Så lad os smage på det. Lad os lige luft først her. Dufter bare et ingefær shot. Rigtig lækkert, vil jeg sige. Det bunder man. Personligt kan jeg godt selv lide at fyre sådan en om morgenen, hvis man har. Skål. Skål. Rigtig godt. Sindssygt ingefær shot. Virkelig godt. Til lige at rense systemet. Som I hører, så kan Frederik ikke rigtig lide det. Jeg synes, det smager sindssygt. Rigtig godt. Lad os smage på den her så. Altså Frederik, vi han ikke kan tygge maden selv. Fuck, det ser klamt ud. Prøv at lugte. Det æder du ikke, det der. Gugu gaga. Forestil dig, at det var for sådan noget, så smager det bare pistacheis. Det smager bare, ja. Det er ikke noget, jeg lige vil anbefale til folk derude. Jeg kan sige ham, der lige har drukket det klammeste af det klammeste. Det er shot. Føj for satan. Godt, det er shot. Føj! Lækkert! Føj! Lækkert! Føj! Jeg tror, vi er Vi er nu ankommet til Wien i Østrig. Østrig. Det regner. Der er pissekoldt her i Østrig åbenbart. Og vi har en times gågang til hotellet. Okay, det her bruger man ikke lige fortalt, men... Så vi må få benene på nakken. Vi skal nå vores 10.000 skridt. Der er en, der er lidt utilfreds, kan jeg se. Ja. Vi skal nu tjekke ind. Til vores private bolig her. Kom nu lidt, baby. Det er lækkert. Okay. Vores helt eget rum ser cozy ud. Det er sgu som at være i New York. Med sådan en bitte en fin lejlighed her. Det er apartment. Der er godt nok fælles toilet og fælles bad, men det er jo egentlig fint nok. Og så kommer man herud. Så er der WC og et bad. Koster lige ved at gøre sig klar i spejlet. Okay. Det ser rimelig habilt ud. Og det regner. Det er styrtregner, man får fregner. Så jeg hygger med en lille is. En lille sodes lidt hygge. Det er faktisk blevet mørkt udenfor, som I kan se. Og der er lortevejr. Der er lortevejr. Der har regnet hele dagen, også derfor vi ikke har filmet så meget. Og her kan de finde noget på et kamelje. God morgen fra Wien. Vejret er blevet lidt bedre. Ja, det blev næste dag. Vi fik ikke lavet så meget i går, fordi at
Det pisser ned. Det var virkelig lort der. Vi bestilte Volt. Vi kan styre det ned. Og så købte vi 4 Red Bulls. Vi ved ikke, om man kan få dem i Danmark. Vi har i hvert fald ikke smagt dem før. Så tænkte vi, lad os lave en lille taste-mis. En lille taste-mis. Lad os tage den. Okay. Okay. Den smager lidt af det der sure slik. Den der blå og lyserøde sodavandsflaske. Ja. Og det er en af mine yndlingsstykker slik. Den grønne. Og det er altså ikke den med kaktus, det er med Koroba Holunder bytte. Jup. Det er lime. Nå. Ja. Den smager bare sådan en lime slik. Så skal vi til Tropical. Tropical. Det er sådan noget, det kan jeg ikke lide der. Hvad er det? Det smager bare mango og passionsfrugt. Det er jeg ikke så vild med. Det smager af den der breezer der. Jeg tror også bare, det er breezer tropical. Waldmeister og pink grapefrugt. Jeg skal give et skud sukkerfri, det er jeg ikke så vild med. Der skal selvfølgelig sukker i, men nu tager vi den. Okay. Den smager ikke så meget. Man har lige en lille fornemmelse af et eller andet, men den smager ikke så meget. Det smager ikke. Det smager ikke noget som helst. Min favorit, det var klart de her to. Ja, det var også mine favoritter. Klart. Klart dem her. Den ondeste karry. Hvad har vi herovre? Smager det godt? Det gør det. Jeg har fået noget suppe med noget and og noget nudlerværk. Ja. Jeg har fået noget lækker karrysuppe med kylling og ris. Det smager godt, men det er godt nok stærkt. Frederik han er ikke vant til det stærke der. Det er jeg. Sovsen først. Jeg har sat med godsyge. Det smager sat med godt. Vi er tilbage mange timer senere. Klokken den er 7. Og vi er på vej ud for at handle, så at vi kan lave noget mad. Der er køkken ude på vores hostel. Så nu går vi ind i Spar for at få handlet ind til noget aftensmad, og så må vi se, hvad vi ender med at lave. Jo, vi har ikke selv fundet ud af det nu. Nope. Det bliver spændende at prøve at lave mad i et helt andet land. Det tænkte vi. Det må være fedt. Ja. Se om ingredienserne er de samme. Halløj taler alle sammen. Vi har lige været hen og hente en solvand, for vi har valgt den dårlige løsning i dag. Vi har valgt. Vil vi have lavet mad selv i dag? Jamen åbenbart. Alt er åbenbart dyrt i det her land. Det er det. Så. Jeg er rasende. Jeg er så hangry lige nu. Jeg har ventet i en time på min mad nu. Det kan ikke passe. Altså. Vi har lige spist vores pizza. Vi havde snakket om at tage på bar for at se fodbold, men vi er helt mørbanket, og vi skal også tidligt op, fordi vi skal videre til en ny destination i morgen. Vi sidder nu her et par dage senere i et andet land. Vi har været i Slovakiet og i Østrig i den her video, og vi var blandt andet inde at se SK Slovan Bratislava vinde det slovakiske mesterskab, hvilket var en virkelig fed oplevelse med pyro og baneinvasion. Og i Østrig, hvad har vi lavet der, Christoffer? Der har vi lavet regnværsdanse, altså der har regnet styrtregnet. Vi har gået vores skridt, vi har gået 15.000 skridt om dagen. Bestilt et hyggevold, været i et shoppingcenter, men vi har ikke lavet så meget i Wien, fordi der var ikke så meget at lave, plus der styrtregnede. Tusind tak fordi I så med, og husk at like og subscribe.